soundstagen, den bliver simpelthen enorm lytterum, man sidder og lytter ind i. Det giver en følelse af at være til stede, at være tæt på musikken og artisterne. Det er en ret chokerende oplevelse. Det har rystet mig adskillige gange. Mit navn er Per Nørkjær, og jeg er i al beskedenhed en hi-fi freak. Jeg startede med at købe det første anlæg helt tilbage i 70'erne. Og siden den tid, så har jeg egentlig ikke kigget tilbage. Så er udviklingen gået igennem alverdens forskellige højttalere, klassiske KF, B&V, Martin Logan osv. og over forskellige forstærkeranlæg. Men det har altid trækket mig, at jeg skulle videre og videre og have noget, der er bedre og bedre. Og så skulle jeg bruge både strømkabler og nogle lydkabler. Og så kom jeg i forbindelse med lydspecialisten og i forbindelse med Thomas. På et tidspunkt sagde han til mig, at jeg tror, du skulle prøve nogle af de der nye X-kabler, der kommer fra det firma oppe i Aalborg. Og så er det jo gået over stok og sten sidenhen med forskellige forstærkere deroppe fra. Blandt andet har jeg haft 2 U380. Jeg har haft 380 for effekttrin og forskellige højttalere. Jeg har haft B01, jeg har haft B03, og det sidste her var en B05, som nu skifter ud til en M3. Og hver gang har det været et kæmpe løft. Den formidling, som produkterne fra Dansk Audio Group giver, det er en grum oplevelse. Altså forstå rigtigt, det er en super oplevelse. At opleve, hvordan det i eget hjem kan løftes op til de højder, som det kan. Det er jo som at være til koncerten selv, når man hører en god indspilling. Og det er ligesom det, der driver værket. Det er simpelthen enestående. Og så vil der ikke engang snakke om kabler endnu, fordi kabler, det er jo en videnskab. Ikke? Til at begynde med, så tænkte man, det kan ikke passe, at kabler kan betyde så meget. Og jeg har et Cat 8-kabel, der kører op fra min router, og så herned. Og når man trækker det ud fra væggen i et Gold Signature LAN-kabel, at så får du hele verden ind igennem streamer og forstærker, og det er bare unikt. Og jeg vil have forsvoret, at man kunne streame noget, der er bedre end CD-universet, men det kan man altså. Ikke nok med, at kvaliteten er bedre, men altså, det er også fedt at kan sidde med en lille iPad mini. Jeg har en iPad mini til at køre det over. Og så lige kan skifte fra det ene nummer til det andet, i stedet for at man skal hen og skifte skive og det ene og det andet. Og så, når det er så sammenholdt med, at du i virkeligheden får en bedre lydoplevelse ud af det, så er der jo ikke så meget at vende tilbage til. Det er det at høre noget musik, og høre det, hvor tæt man kan komme på. Det er jo som at være til koncerten selv, når man hører en god indspilling. Jeg føler ikke, der er noget, der er bedre. Dels er produkterne spidsenklasse. Jeg mener, at produkter fra Dansk Audio Group, det er verdens bedste. Og man undrer sig over, at det kan blive ved og blive ved og blive ved. Og det, man spørger sig selv, det er, hvornår stopper det her? Den stopper, tror jeg, når jeg synes, at jeg har noget, som virkelig spiller til hjertet. Så tror jeg egentlig, jeg er sådan rimelig godt tilpas for et stykke tid.